Venner, lyt godt efter. Her den 25. november, der starter Black Week, altså på min hjemmeside mikkeltriershop.dk. Den 25. november, der kan man altså spare rigtig mange penge på alle mine ting inde på min hjemmeside. Det kommer til at være billigere end nogensinde før. Og så kommer der en masse nye fede ting derinde. Der kommer blandt andet den her Max-bamse, som har et sejt slip, som man kan tage af og på. Så kommer der en helt ny malerbog, plus malerbog 1 kommer tilbage igen. Så kommer der en limited trierbox og meget andet. Så sørg for at sidde klar den 25. november, hvor det bliver mega billigt, og der kommer en masse fede produkter. Det kommer til at gå helt amok. Det bliver nok en af de sjoveste videoer i lang tid, den her, fordi det, som Emil han skriver i Minecraft, det skal jeg synge. Så jeg kommer altså til at synge de sange, Emil han skriver, og han skriver noget mega mærkeligt. Så glæder jeg til at se hele den her video igennem. Og venner, så er jeg jo rigtig tæt på 70.000 subs. Faktisk sådan 100 subs fra, så please subscribe, det vil gøre mig så glad. Det er kun med jeres hjælp, jeg kan nå 70.000, så gør det lige. Og så bare nyd den her video. Sikke en dejlig og fredfuld dag. Nej, hvor har jeg glædet mig til bare at holde fri og holde weekend og... Mikkel! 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 Det mener du simpelthen ikke. Hvad er det? Nej. Hvad er det, der sker derude? Det lyder meget slemt. Nej, jeg har brug for hjælp. Hvad så, Emil? Kom, Mikkel. Okay, Mikkel, nu skal du høre. Ja, der var faktisk ikke et problem. Men vil du gerne være kendt, ligesom jeg er? Emil, du er da på ingen måde kendt. Hvad er du kendt for? Ja, prøv lige her. Vil du gerne være kendt? Ja, det vil jeg gerne, ja. Ja, okay. Det er fordi, jeg ved lige præcis, hvordan. Jeg har nemlig engang været kendt for at slå verdens længste prut. Er I klar, alle sammen? Så ja, det har jeg engang været kendt for. Det var gode tider. Føj for dælen, Emil. Det vidste jeg slet ikke om dig. Det er jo... Hvad? Ej, hvor ulækkert. Altså, vil du gerne være kendt, eller hvad? Jeg kan godt hjælpe. Jamen, så skal det i hvert fald ikke være sådan noget der. Altså, what? Men jamen, prøv at komme her. Jeg tror simpelthen ikke på, at du er kendt overhovedet. Ej, altså. Okay. Det kan vi jo så snakke om. Hey! Hvad så? Er det dig, der er kendt for at prutte? Ja. Det er dig, der kan slå den længste prut i verden. Jeg er kæmpe fan. Ej, oh my god. Mikkel, han er fan. Det er simpelthen, det kan ikke passe, Emil. Det kan simpelthen ikke passe. Men okay, jamen, hvad kan du hjælpe mig med, Emil? Hvad, har du nogle idéer? Ja, prøv at komme med mig, Mikkel. Prøv at komme med mig. Okay. Det er fordi... to sekunder. Sådan der. Emil, hvad laver du? Det kan du da ikke bare gøre. Det er fordi, at jeg har hørt, Mikkel, at de der sangere der, dem der deltager i X-Factor, de tjener kassen. De er så rige. Så jeg tænkte på, om vi ikke skulle lave dig til en musiker, altså en sanger. Jo, det vil jeg da rigtig gerne, hvis de tjener kassen og alt muligt. Ja, jeg skal nok hjælpe. Okay, hvad kan du hjælpe med, Emil? Jeg er rigtig god til at skrive sangen. Vil du høre en sang, jeg engang har skrevet? Ja, det vil jeg gerne. Prut, prut og atter, prut, det er det nemlig godt. Mikkel, han er dum, og Mikkel, han er ikke sød. Sådan rimer det nemlig ikke. Ja. Hold da helt op. Okay. Altså, det er jo... Så du vil gerne have min hjælp? Ja, altså, man kan jo sige, men jeg kan i hvert fald overhovedet ikke få lyd at skrive sangen. Du har da i det mindste skrevet noget, så ja, det vil jeg nok gerne, Emil. Okay, perfekt. Kom med mig, Mikkel. Jeg skal lige vise dig noget. Emil, det er gadens plantekasser, det der. Hvad laver du? Er det ikke et toilet? Nej, det er ikke et toilet, Emil. Hvordan er det? Prøv lige. Ja, det er det i hvert fald nu. Føj for dalen. Nå, hvad vil du vise mig, Emil? Jamen, prøv at komme her, Mikkel. Det er fordi, kan du se denne scene? Det her, det er X-Factor. Og den skal du se. My god, det er den rigtige X-Factor-scene. What? Ja. Jeg vidste ikke, den var lige ved siden af der, hvor jeg boede. Nej, og prøv lige at sætte dig lige her, Mikkel. Okay, sådan der, ja. Mine damer og herrer, piger og drenge, hunde, grise, bænkebidder, katte, heste og hunde. Hunde har jeg sagt. Nå, men jeg vil bare lige sige til alle jer, der sidder dernede. Ja, kun dig, Mikkel. At dig, Mikkel, du skal stå herop og synge en sang om 10 minutter. Så vi har lidt travlt. Skal jeg til hele Danmark? Ja. Emil, om 10 minutter, det er... Okay, så skal vi i gang nu, Emil. Kom. Ja, vi skal over og øve. Jamen, Emil, kan du så gøre mig til sanger, tror du det? Ja, selvfølgelig, Mikkel. Okay, har du et studie et eller andet sted, eller sådan noget?
Ja, kom, det herinde. Okay. Så er det lige herinde til højre. Se, der står Emils sangstudie. What? Emil, jeg vidste slet ikke, du havde sådan noget her. Nej, Mikkel, altså, det er jo mig. Det ser jo top professionelt ud. Ej, og hvad er det derinde? Og det herinde, hvor jeg sidder og redigerer sangen og styrer det hele. Og så er det derovre i stolen, hvor du står eller sidder og synger ind i mikrofonen der. Okay, ja, hvad er næste step så, Emil? Det er jo dig, ja, men der er eksperten. Du går bare derhen, og så fortæller jeg dig, hvad du skal gøre. Okay. Godt, så. Nu skal jeg lige få styr på noget forskelligt herovre. Ja, super. Sådan der. Er du klar? Ja, jeg er mega klar, Emil. Hvad skal jeg synge? Du synger Lille Peter Edderkop med en dyb stemme. Okay. Lille Peter Edderkop. Stop. Prøv lige at høre her. Nu prøver du lige med en lys stemme. Jeg prøver ligesom på at finde ud af, hvor du er god henne. Det var du i hvert fald ikke i dyb stemme. Så nu prøver du med en lys stemme. Gider du? Okay. Lille Emil, vil det være smart, at jeg lige lavede en opvarmning af stemmen først? Jo, okay. Nu skal du se, hvordan jeg plejer at opvarme. Så? Nej. Okay, vil du høre hemmeligheden for, hvordan man varmer ordentligt op? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Fordi det gælder ikke, altså det duer ikke kun, at man er varm i stemmen, i stemmebåndet. Man skal være varm i hele kroppen. Så nu skal du se her. Abracadabra! Ej, hvad? Ej, sådan der. Og så laver du lige sådan en her. Så snuser du lige til den, og så er du varm igennem det hele. Derefter så siger du efter mig. Prut. Sådan der. Okay, Emil, jeg tror lige, jeg springer over, ikke også? Jeg tror, jeg kan mærke, at jeg allerede er varm. Så ja, nu, det var Lille Peter Edderkop i lys stemme, ikke? Yes. Okay. Lille Peter Edderkop, kravlede. Emil, det er jo ikke en rap, vel? Men prøv lige at høre. Jeg tror, du er klar. Okay, jeg er klar. Super. Hvad skal vi så nu? Skal jeg så lave min egen sang, eller hvad? Eller hvad gør vi? Nej, det er du for dårligt til, Mikkel. Altså, jeg skal jo ligesom... Jeg skriver sangen. Okay, så du skriver en sang til mig, og det er den, jeg skal optræde med lige om lidt, eller hvad? Jeps. Okay, scary. 1, 2, 2, 3, 2, 4. Det kan ikke passe, at jeg ikke... Mikkel? Ja, hvad? Jeg er færdig med din sang, værsgo. Er du færdig? Nej, du må ikke se den nu, du må ikke se den nu. Du må først se den, når du skal synge. Kom, Mikkel. Hva? Okay, det er nu, jeg skal. Ej, nej, det er scary, det her. Ah. Så er det nu, Mikkel, og det ligner faktisk, at der er kommet en del, som glæder sig til at høre dig synge. Nej, det kan jeg slet ikke, det her. Goddag alle sammen, lige om lidt, ikke også? Så går Mikkel op på... Mikkel, jeg skal introducere dig jo. Nå, okay, ja. Ja, goddag alle sammen. Jeg er super glad for at se alle jer. Og det er jo ikke mig, I skal se i dag. Det er Mikkel Trier at komme op på scenen. Jo tak. Sådan der. I mit buer de? Prøv lige at høre her. I skal ikke bue af Mikkel. Altså, havde I troet, at det var mig, I ville se, eller hvad? Nå, de står bare og snakker sammen. Hallo, det her op, det foregår ligesom. Nå, prøv at høre. Nå, her er din sang, Mikkel. Og nu begynder Mikkel med at synge. Ja, okay. Emil er sød, Emil er sej. Dam, du laver en god kagedej. Du må springe mit nye hus. Vent nu lidt, der løb en mus. Og nu er sangen næsten slut. Her kommer Emil med en brud. Og så jubler de. Hvad sker der? Hvad sker der? Altså, det er simpelthen for dårligt. Okay, 1-2-2-3-4. Emil, han kan ikke lide piger. 4-5-6-7. Emil, han er en dårlig tyv. 8-2-7. Hvad er det for noget, det der? Ved du hvad, jeg gider ikke det her mere, Emil. Jeg vil hellere, det ved jeg ikke, bare hjem og slappe af. Farvel, Emil.